eventyr i Ebeltoft. At lave malt er en enkel proces. Bygkornene lægges i blød i vand. Her ligger de i 3-4 døgn. Derefter skal den udblødte byg spire. Under spiringen er det vigtigt konstant at vende bygkornene, for at de ikke skal vokse sammen eller måne. Når rodspirerne er lige så lange som kernen, er byggen blevet til grønmalt. Grønmalten tørres, så spiringen stopper, og vendes igen og igen for at sikre en ensartet tørring. Til sidst fjernes spirene. Nu er malten færdig og klar til f.eks. ølproduktion. Lundberg er dygtig og arbejdsom. Han arbejder sig op fra fattige kår og bliver en af byens absolutte spidser. Men han glemmer aldrig, hvor han kommer fra. Til sin død beholder han træskoene solidt plantet i den djurslandske muld og udviser samfunds